Jeg kan ikke engang få lov til at spise lavkage, Fred. Okay, vi skal lige lege en sjov leg, børn. Mens I sad og spiste lavkage, der så jeg den røde klovn. Hvor er han nu? Følg mig. Klovn, hvor er du? Stop op. Nogen, der kan se den røde klovn? I skuret! Den røde klovn er i huset. Nej, stop. Der må ikke gå. Hvad? Nej. Ikke der. Nej. Jamen, Nej, der er ikke nogen der. Vi har tjek på det. Det er ingen der. Han er oppe i huset, kom! Ej, ikke ordentligt Kom op i huset! tallerkenerne. Og så skal vi være lidt stille, så vi kan overraske den røde klovn. Okay? Shh. Så kom ind. Shh. Hvor er den røde klovn? Hvor er den? Shh. Hvad laver du, Frank? Hvad laver du? Ud, børn, ud! Ned i haven. Den røde klovn er ikke